Puha. Hold da kæft, hvor er det godt, mand. Hvad er så faktisk? Der løber en pingvin rundt nede i bilen, mand. Så koldt er det. Åh, det må jeg nu ikke set. Hvad laver du? Jamen, jeg skal sgu da have noget varme, mand. Jeg sidder og bliver hundesyg af det her. Ah, nu må du bevæge dig lidt. Nå, hvad sker der, mand? Lad være med det, mand. Sidder og fryser. Hvor skulle du tage noget mere tøj på? Ah, men det er da noget pjat. Hvor der er lugt i vinduer. Nej, jeg skal da koncentrere mig om at køre bil i hvert fald. Jeg skal da... Må du stoppe det der? Jamen, altså, du sidder og tager kraft bilen, fast. Det er ikke engang din bil. Nej, men nu sidder den fast også, mand. I stedet for alt i evet, mand.